Godmorgen. Nu er det i hvert fald morgen, fordi klokken er 5. Klokken er 5:10. Jeg har ligget vågen et kvarters tid. Jeg tænkte på, at jamen, så kan jeg da i hvert fald sove næste nat. Jeg lå og så Netflix. Og så skulle jeg lige have 10 minutter på øjet på siden. Det har jeg altså prøvet flere hundrede gange. Det er så vågner man altså næste dag. Men jeg var ikke så træt nu, at jeg så vågner klokken 8, 9 morgen og sådan noget. Men nogle gange er jeg så træt, at jeg lige skal have de der til 20 minutter på siden og så Netflix. Og så vågner jeg klokken, når vækkeuret ringer der. Men det er jo ikke en hvilken som helst dag i dag. I dag er en speciel dag på måneden, som jeg venter. Jeg venter på hver måned. Det er simpelthen den dag, hvor min førtidspension kommer. Så det er jo simpelthen det, man kalder lønningsdag. Jeg ved selvfølgelig godt, en førtidspension er selvfølgelig ikke nogen løn. Det er ikke noget, jeg arbejder for, men jeg kalder det en lønningsdag. Det lønningsdag, det er de dage, hvor der bliver udbetalt penge. Også kontanthjælp og førtidspension og SU og sådan noget. Så lad os fejre det med et glas cola. Så man er jo sådan 4-3 timer til, der sådan bliver lyst. Det er 10 over. Den er 10 minutter over 5. Men jeg synes, du skulle tage noget, få noget luft ind. Men sådan er det. Det er nogle gange nogle dage, så kommer man op for sent, og så nogle dage kommer man op alt for tidligt. Det er sådan svært at få til at sådan passe. Men jeg kan godt tænke mig lige at få noget luft ind. Kan du så ikke åbne min de der persienner, fordi der bliver ikke lyst de næste 3 timer. Yes, jeg fik også noget mere idé med mit transportvogn. Hvordan måske jeg kunne gøre det lidt smartere. Med sådan en kasse på. Bare sådan en firkantet kasse på, som kan udvides. Både i bredden og i højden og længden. Altså bare sådan en fast kasse, så ikke gør det alt for besværligt med alle mulige plader og sådan noget. Når man kunne lave nogle bokse, en kasse, som kan forskydes i, som sidder inde i hinanden, som kan forskydes på forskellige måder i længden jo. Altså hvis man har en kasse på, som er 1,5 meter lange og 70 cm brede. Jamen, så kan man jo have en kasse indeni, som er 68 cm brede. Skal du sige, at den kasse er 1 meter høj, og så 98 cm høj, så kan kassen sidde altså 97,9 mm. Der skal nok lige være 1 mm på hver side til at køre. 1 mm på hver, jamen, så skal den være så 67,8 mm. Så er der millimeter i hver side i kassen. Ligesom en skuffe til at køre ind og ud. Når man laver sådan en kasse, ligesom en skuffe, man kan trække ud. Skuffen er bare så stor, at man kan ende med, at man kan lægge og sove ind i. Jo. Det er måske være smartere på en eller anden måde, så man ikke skal man ikke have alle mulige platformer og alle mulige mærkelige overbygninger så. Yes, men det må jeg lige se på. Det kan jeg lige lave noget video om. Skal i hvert fald lige have varmen ned, og så skal jeg lige online og lige tjekke, om min førtidspension er kommet. Så må jeg lige skru ned her.
er sådan lidt tidligere at stå op. Jo, men det er, bare det, jeg er vågnet nu, jo. Så lad os få en flistrøje på. Nej, jeg er faktisk bare online på min netbank. Så vil jeg lige kigge på min transportvognsprojekt, mens jeg kan huske det der, jeg har siddet og tænkt på. Men man kunne godt gøre det der med de plader der på 60x140 cm. Og lidt nogle plader ud. Det bliver bare sådan omstændigt at bygge sådan en hel hus op med plader. Så skrues på lister og sådan noget. Så når der er sådan en kasse, sådan en stor kasse på sådan en transportvogn, jamen så kan man lige pludselig transportere ting på den, ja. Og der skal jo sådan en stor trækasse på. Lige så på en cykeltrailer og sådan noget, og vandfast krydsfiner på. Med et låg på, jamen så kan man lige pludselig. Men lad os holde det til næste video. Lige nu er jeg så set bare på vej op. Lad os tage et glas cola rehår. Det er ikke hvilken som helst dag i dag. Det er simpelthen lønningsdag. Så. Men jeg kunne lige gå på min netbank, og så kunne jeg lave sådan en video, John venter på bedre tider. Jeg har jo lavet budget for januar, men jeg kan lige tjekke, når jeg nu er på min netbank, online bank nu. Min netbank, så kan jeg jo lige tjekke mit budget igen, om de der tal passer. Og så skal jeg så set bare vente til den 3. januar, så det er helt på mandag. I morgen er det jo nytår, så skal jeg set bare vente til på mandag. Skål. Så lad os lige gøre en ting ad gangen. Så det her er en morgenvideo. Jeg havde ellers gemt video nummer 8000. Det skulle være en godt nytår video. Det kan jeg selvfølgelig også lave, men klokken er altså bare 6 om morgenen. Jeg vil lige, ikke sådan lige begynde at optage godt nytår, så vi kan gemme den til lidt senere. Gemmer video, kunne jeg gøre det, fordi vi er på video nummer 7999 nu. Det tror jeg. Men nu klokken 20.05. Lad os bare slukke en lille smule. Så nu varme mage, så kan jeg jo lufte ud til klokken 6 om morgenen, jo. Det var sommer det her, jamen så var der altså ved at blive lyst ud. Nu. Men lad os så gøre det så. Det her er bare min morgenvideo, jeg står op. Se, fordi jeg er jo logget på stadigvæk her. Det er video nummer 7999. Men jeg skal ikke bruge et nyt nummer. Jeg laver min
John venter på bedre tider, det er jo del af en serie. Så det kan jeg jo godt. Og så skal jeg lave den der video, der hedder Godt Nytår 2022. Det er video nummer 8000. Sjæl for god. God torsdag. Op klokken 5 i morgen. Yes. Så vil jeg faktisk jeg vil meget gerne lige tjekke, hente min NemID også tjekke, gå på min netbank og så lige tjekke mit budget og sådan noget, men det vil jeg godt lige gøre uden video, fordi alt hvad man optager på video kommer altså med, og det optager sig tydeligt nu med tekst og sådan noget. Altså selv hvis jeg optager mit hvis jeg sidder her med mit NemID kort, så er det næsten så tydeligt, at den kan zoome ind på tekst. Så jeg vil sige godmorgen. Godmorgen, og jeg vil sige godmorgen, og kan I have en god dag også.